Okay. Vi skulle gerne ende med at komme frem til noget, der lyder noget i retning af sådan her. Jeg vil anbefale, at du begynder med at tage førstefingeren. Sætte på tredje strengen på fjerde bånd. Og så kører du op til sjette bånd. Og tilbage igen. Du kan også prøve at lægge den ind i fornemmelsen ved at tage en løs femte streng. Tænk over også, hvad du gør i den anden hånd. Den løse femte streng med P, altså tommelfingeren, og din tredje streng slået an med M, altså langfingeren. Godt. Når det sådan fungerer, så prøv at tage anden fingeren, sæt på fjerde strengen på femte bånd, og så arbejde lidt mere for den op til syvende på samme måde. Og igen prøv at få den ind i fornemmelsen, så du har den her løse A-streng. Og A igen løs, den løse femte streng med P. Og så fjerde strengen med I, altså pegefingeren. Godt. Så prøv at sætte de to sammen, altså tredje strengen og fjerde strengen. Tredje strengen på fjerde bånd. Fjerde strengen på femte bånd. Og med IM. Brug også lige lidt tid på at arbejde med at få det til at sidde rigtigt med at bruge den anden hånd der. Altså med i pima-delen der. Er det IM her? Og så kan du jo så prøve at slide med de to. Prøv at få det ind i fornemmelsen. Okay. Endelig til den sidste del af riffet. Anden strengen. Femte bånd. Taget med tredje fingeren. Prøv lige at riffe lidt med den. Prøv at få den ind i fornemmelsen. Hvor du bruger den løse femte streng. Og A, altså ringefingeren til og spille anden strengen. Og prøv at få sat den sammen med tredje strengen. Og det er så MA. MA, MA.
så prøv så at sætte fire strenge på, så du har dem alle tre. Og brug lidt tid på at også få den anden hånd til at fungere. I, M, A. Kommet så vidt, så kan du nu faktisk det meste af det riff. Så en og to og tre. Ja, det er det, den siger. En og to og tre. Der sker ikke noget på træslaget. En og to og tre og så på tre og. Og anden fingeren, femte strengen, tredje bånd. Og fire. Og fire. En og to og tre og fire. Så der er en lille specialitet her. Nu skal du lave det, der kaldes en hammer-on. En hamre på, direkte oversat. Det du gør, det er, at når du har din anden finger der på tredje bånd, så tager du din tredje finger og smækker ind på fjerde bånd. Du slår den ikke an. Du laver simpelthen lyden, ved at du banker den ind der. Det er udtrykket at banke på, eller hamre på. Jeg har også en modsætning, der kaldes pull-off. Altså, flå af, eller hvad man skal sige. Når man laver en lyd ved at flytte, ved at fjerne en finger, i stedet for at slå den an. Du kan øve dig på løse strenge, og så, hvis du for eksempel tager fire strengen, og så prøver på andet bånd at lave hammer-on og pull-off der. Tredje og fjerde streng her. Og det er bare begge to i andet bånd, hvor jeg bare laver hammer-on og pull-off på fjerde. Hammer-on, pull-off, tredje strengen. Hammer-on, pull-off. Det er bare hammer-on og pull-off hele tiden på fjerde strengen. Godt. Det er princippet i det her. Og fire. Og den skal komme på fire år. Ej, det skal faktisk komme lidt før, fordi det er en triol. Men når vi taler om den der fornemmelse med, i stedet for en og to og tre, så siger man en og så to og så tre og så fire og så. Og fire og så. Og fire og så. Og fire og så. Den sidste tone, jamen det er faktisk, ja, det er fjerde strengen af andet bånd.
så altså femtestrengen løs. Femtestrengen tredje bånd med anden finger. En hammer-on med fire finger på fjerde bånd. Og en første finger på fjerde strengen andet bånd. Det er det hele. I hvert fald til den første akkord. Så hvad der skal ske efter skiftet, det kan vi snakke videre om. Men altså, det er det hele.